For lige at prøve at lave en kort gennemgang eller en forklaring på, hvad produkter vi vil bruge i den her proces, så som udgangspunkt vil vi bruge vores Medium Scratch Remover, som er sådan et medium slibende produkt, som giver en hurtig glans og ikke efterlader så meget arbejde bagefter at skulle reparere eksempelvis hologrammer eller andre ting. Som alternativ, hvis det skulle være en ekstraordinær ridset bil, så vil man bruge vores Magic Cut, som er et 2-i-1-produkt, som starter med at være meget kraftigt polerende, men ved høj hastighed på polerskiven faktisk ender op med at være en polish. Som afslutning på den, for at fjerne hologrammer, vil man bruge vores Fine Scratch Remover, som er det produkt, der står der. Som et mellemafrensningsprodukt mellem slibetrinene, hvor man sådan polerer med de forskellige skiver, bruger man vores High Gloss, som er sådan en vandbaseret sprayvoks med kanaubervoks i, som er nem at arbejde med, der gør, at produktet er nemmere at tørre af. Efterfølgende vil man give den en Finish Banana Polish til at give den en beskyttelse og en wet look på overfladen, specielt til mørke lakker. Inden man går i gang med at køre med sådan en uldskive, så skal den lige præpareres og renses. Og det gør man ved lige at sætte den på maskinen, køre maskinen op i hastighed, og så har man sådan en rensespore, som man kører renseskive med, både fra ny af og mellem de poleringer, man laver. Nu vil jeg så gå i gang med at lave step 1 af den polering, hvor man går ind og cutter i lakken, hvor man går ind og fjerner de ridser og den oxidering, der skulle sidde. Nu vil jeg rense produkt af, som vi også gjorde før med Medium Scratch Remover, at man fjerner resterne af det produkt, man har stået og renset med, til næste step. Og til det brug bruger jeg stadigvæk en mikrofiberklud uden kantsyninger på, så det ikke risikerer at lave mærker eller ridser i lakken, specielt på de mørke lakker. Step 2 er, at vi bruger vores Fine Scratch Remover, specielt til mørke lakker, til at gå ind og fjerne de spor, som uldskiven kunne have efterladt, eller tendens til hologrammer, som specielt selvfølgelig ses på mørke lakker, sorte eller sort metallic. Og igen, efter vi har kørt med Fine Scratch Remover, går vi ind og renser vores produkt af, for at være sikker på, at der ikke sidder nogen partikler eller noget andet tilbage fra produktet. Og igen til det brug, bruger vi selvfølgelig vores risikofri Car-Care mikrofiberklud uden kantsyninger på. Så er man sikker på, at man ikke risikerer at komme til at lave nogle mærker eller ridser, efter man har stået og lakrenset.